klar til optagelse. Ja, hej. Hej Ida. Hej Ida. Hej. Var det, ja, det er Ida, vil jeg Ja, det var jeg. Jo. Ellers ville vi ikke sige hej Ida. Nej, okay. Nej. Hej Ida. Hej Ida. Du er rigtig sød, Ida. Ja, du er rigtig sød, og at hvis der havde været strøm på min mobil i går aftesnat, fordi vi lavede døgner, ikke? Men det gik ikke så godt, men i hvert fald så havde vi ringet til dig, men det gjorde vi ikke alligevel. Nej, nemlig. Men ja, vi har skillet. Oh yes. Fuck, jeg lavede sjovt lige der. Min faglige er helt giv mig min kult. Vi har også kult. Jeg har ikke engang også sådan en lille bror. Der var fandme lidt tilbage. Men vi kan godt lide dig, og vi elsker dig, og du er sød og sådan noget smuk og dejlig. Så sidder jeg bare her og nikker og er enig. Ja. Du er så smuk og dejlig. Hej, Hej, vi elsker dig. Møs. Hej hej.